spændende, Thomas. Blind Date kommer tirsdag den 22. september kl. 20 på TV3. Nu starter Robinson-ekspeditionen. 16 deltagere skal konkurrere i 47 døgn på en øde ø for at blive årets Robinson. Robinson-ekspeditionen præsenteres i samarbejde med Fujifilm. For en time siden stævnede 2 speedbåde ud fra junglebyen Samporna på Borneo. Ombord er 16, indtil nu ukendte danskere, udvalgt blandt de tusindvis, der har ansøgt om at komme med på Robinson-ekspeditionen. Ingen af de 16 kender på forhånd hinanden, og de kender heller ikke den virkelighed, der venter dem herude. Pom Pom er en øde, glohed og kvælende fugtig tropisk koralø tæt på ækvator. Temperaturen herude kan nemt snige sig op over de 50 grader, og havet ligger konstant omkring de 30. Når det gælder mad og drikke, er situationen mindst lige så udfordrende. Kan almindelige danskere klare sig på naturens præmisser? Kan de leve af havet og øens sparsomme planteliv? Men så har de nemlig kun det, de går og står i, plus en personlig ting. Derudover får de en beskeden overlevelseskasse, så vi er sikre på, at de i det mindste kan klare de første par døgn. Fra det øjeblik, deltagerne sætter foden på Pom Pom, er Robinson-ekspeditionen i gang. Hold Syd består af Hassan Torabi, 37-årig fysioterapeut fra Nykøbing Falster, personlig ting, foto af Guru. Pia Hornhoff, 36-årig stewardesse fra Hellerup, personlig ting, Ulysses af Joyce. Henrik Hjerl, 49-årig taxichauffør fra Gentofte, personlig ting, Tryllesæt. Gitte Schnell, 28-årig aerobic-instruktør fra Amager, personlig ting, toiletpapir. Christian Sjøgren, 20-årig tjener fra Østerbro, personlig ting, fuglebog. Karina Winter, 29-årig afdelingschef i supermarkedet fra Vejle, personlig ting, tandbørste. Morten Kirchhoff, 27-årig reklamemand fra Nørrebro, personlig ting, Bibelen. Hanne Nørholm, 54-årig billedkunstlærer fra Fredericia, personlig ting, make-up set. Disse 8 udgør Hold Syd. Nærmere. Velkommen til Pom Pom. I er jo så det ene af de 2 hold, og dem vi skal dyste mod, det er Natta Bang, 28-årig pædagog fra Vesterbro, personlig ting, tandbørste. Ole Louis Thomsen, 60-årig fagforeningskonsulent fra Fanø, personlig ting, pibe. Henrik Ørum, 42-årig jurist fra Virum, personlig ting, foto af søn. Regina Pedersen, 31-årig servicevagt fra Højbjerg, personlig ting, læbepomade. Jens Rommelstad, 27-årig handelsskolelærer fra Amager, personlig ting, en flaske vodka. Stig Lauritsen, 38-årig arkitekt fra København, personlig ting, akvarelsæt. Jane Daimo, 42-årig afspændingspædagog fra Køge, personlig ting, hovedpude. Kathleen Kaj Sørensen, 22-årig tjener fra Vesterbro, personlig ting, volleyball. Disse 8 udgør Hold Nord.
Ja, velkommen til jer. Skal I bare se her. Jeg har lavet sådan et lidt primitivt måske, men alligevel nøjagtigt kort. Det her, det er Pom-Pom, øen, hvor vi befinder os på. Og i øvrigt, den ø, der ligger her, hedder Pandanang, og den vil I komme til at stifte bekendtskab med senere, fordi det her, vi skal holde ø-råd, når I skal til at sende nogen hjem herfra. Den tid, den sov. Lige nu, der handler det om at få fundet nogle bopladser til jer, og som I kan se, så er der indikeret 2 steder på kortet her. Den boplads her, der er en del vegetation, men der er god plads. Der er masser af plads til at bygge på. Der er en sandstrand, fint sand. Der er et smalt koralrev, som er væsentligt for jer, når I skal til at fange fisk, hvis I har lyst til det, hvis I bliver sultne på et tidspunkt. Den her over, der er vegetationen og bevoksningen det er noget tættere, og der er ikke ret meget strand, specielt ikke når der er højvand. Og der er, som I kan se her, indikeret på mit kort, at der er væsentligt mere koralrev, det vil sige, at der er længere at gå her. Så det er situationen. Nu skal I stifte bekendtskab med den ene af de 2 typer af konkurrencer, I vil møde under jeres ophold her på Pom-Pom. Det er karpestriden. Og den første karpestrid, den vil afgøre, hvem af jer, hvilket hold, der får lov til at vælge boplads først. Det er nemlig en tovtrækning. En god gammeldags tovtrækning. Du klapper lige halsen på skulderen. Hvorfor gør du det? 128 kilo tovtrækning der. Men før vi går i gang med tovtrækningen, så skal vi lige give jer, et af holdet, chancen for at vinde en lille fordel. Skal I bare se her, den første del af den første karpestrid, det er en lille test af jeres, jeg vil sige, samarbejdsevne og også balanceevne. I kan se, at der er sådan 2 klodser her, gravet godt ned i sandet. Og det opgaven går ud på, det er, at hele holdet, alt sammen, skal op og stå på den her. Der er ikke ret meget plads, der er sådan lige en god størrelse 45 plus det løse på hver led. Okay? Klar? Sæt i gang! Altså, du skal lige lede. Kom derop, mand. Og så kom alle sammen. Kom tæt på. Yes! Vi har et vinderhold! Vil holdet lige sende en repræsentant herhen og få medaljen? Nu skal du se, hvad I har vundet. I har nemlig vundet den her. Er det ikke vidunderligt? Jo! Ej, den er lækker. Den kan bruges til mange ting. Det den blandt andet kan bruges til, det er til at give jer 50 cm fordel i tovtrækningen. Lad os gå over til tovtrækningen. De 50 cm fordel, det svarer til den streg, der er her. Okay, stram tovet op. Godt. Vi skal have lidt til den side. Okay. Klar? Ja. Yeah. Sæt i gang. Træk! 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 Hiv! Kom så. Der mangler en halv meter, en lille halv meter. Der mangler 20 cm. Stop! Vi har et vinderhold. Nydelig arbejde begge hold. Kan vi lige få holdene samlet herhenne? Det er præmieoverrækkelse. Nu skal vi så afgjort. I har vundet retten til at vælge boplads. Hvilken en af de 2 bopladser beslutter jeg for? Den bedste? Hvad er det for en af dem? Den første, du viste. Det er I beslutter for? Okay. Det betyder, at I fra med nu er hold nord og det blå hold. Jeg vil gerne have lov til at overrække holdet flaget. Værsgo. Og det betyder for jer, at I får et meget flot orange flag, og I fra nu af er hold syd. Skal I høre? I følger strandkanten i den retning, jeg peger ud. På et tidspunkt når I frem til nogle byggematerialer, som I har mulighed for at bygge en bopæl af. Okay? Så vil jeg fortælle jer, at I skal gå i den retning, og I skal gå i den retning. Hent bagagen, og afsted det går. Wow.
planter Omklæde, det skal vi have. siger sådan et Som lille det skridt for første. mig. Det er der, vi bor her, ikke? Så synger vi... Vores nationalsang. Hvor var man træt? Shit! Han var træt! Ja, der er natural svamp. Kender du den? Det er ikke ananas. Kender du den? Nej, det er ikke ananas. Du får hende i jorden. Senere. Er det en fuser? Nej, det tror jeg altså ikke, jeg har lyst til at spise det der. Det var ikke noget. Stop! Kør på den her på fødderne. Vend i lidt. Tynger. Robin, den tynger. Kan du ikke lige holde den her thumbs up, så den stopper vidning? Sorry. Hvad? Sid ned. Har du vand? Nej, jeg har ikke noget vand. Du stram? Nej, det skal jeg ikke. Okay. Og så går du lige og sovner du sådan der, så den ikke går op, ikke? Tager du kogen? Bare begynd at gå ud i vandet. Overlevelse manuel. Morten? Så du skider også med rum. Hvad står der i bogen? Ja, lad os lige høre, hvad står i den bog. Okay, der er noget fisk her, som jeg gætter på, at det man ikke skal spise, for der er giftige fisk. Okay. Som holder vi fingrene fra. Så er der noget slanger. Nej, en dejlig gryde. Ej, hvor er det godt. Myggenet. Og skal vi se, hvad vi har med? Mamma. Kæmpe præsent. Skal vi lige have... Vi placerer fladet, og så skal vi lige have råbet en gang. Der er jo nogle ting, vi helt klart har brug for. Ikke? Vi skal have noget over hovedet. Vi skal have noget at spise. Og vi skal også af med noget. Så jeg vil foreslå, at inden der er nogen, der skal af med noget alvorligt, så får man etableret vores latrin. Ja, men latriner skader med at være et stykke fra bopladsen, vil jeg gerne. Ja, det skal det, men det er rimelig vigtigt. Ja, og er der nogen af jer, der ikke har prøvet latrin før? Prøvet at bygge det, eller? Prøvet at benytte sådan en? Ja, jeg har ingen idé om, hvad det er. Er det ikke bare et hul i jorden? Altså. Jo, men det er ikke helt ligegyldigt, når jeg er i trupperne, fordi vi skal bygge den, så den bliver tæt, ikke? Ja, vi skal lige finde ud af, hvad fanden, altså om er folk indstillet på at sove under samme tag, eller hvad? Ja. Det er vi nødt til at gøre. Der skal bygges hus, latrin og hentes mad. Det er 3 ting, vi er 8 mand. Det skulle jeg til at klare i hvert fald. Jamen hør nu lige her, fordi vi har noget mad, ikke? Vi har noget mad, så vi skal ikke begynde at jage fisk og alt sådan noget nu. Selvom jeg jo er vant til at iføre mig lederrollen, så har jeg nu tænkt mig at tænke lidt mere strategisk, når vi kommer ud på øen. Jeg tror ikke, det er nogen god idé at fare frem og spille stor mand her med det samme. Vi skal sætte ressourcer af til at få etableret den latrin og det hus. Kan vi ikke lave en latrinleder og en hytteleder, og så... Og så synes jeg, at resten skulle cleare pladsen deroppe, fordi vi ved, at den skal cleares, ligegyldigt hvad han finder på, at vi skal bygge. Ikke? Okay. Det er fint. Okay. Super, og hvad er det? Jeg tror ikke, det er god business. Der er nogen, der skal vi ikke finde ud af, hvad det er så? Så knald den. Ja. Nej, lad være med. Du kommer sgu af med fingrene der. Lad os lige prøve at gå og tage den der manchette. Der er ikke nogen grund til at... Ja, skal vi sætte den der ordentligt fast? Ja, lad os sætte 6 mand til at åbne en kode. Ja. Har vi ikke en økse? Hvor er toilettosserne henne? Gider ikke lige bruge 2 minutter? Jeg skal lige have med på råd. Vi har jo ikke så færdig mange rafter at gøre godt.